Jamen, hvad så er jo så? Jeg ved godt, at jeg har været meget inaktiv her på kanalen, og I må jo undskylde, at der er fuldstændig stor skærm, men der er ingen grund til at se mit ansigt i dag. Nu har der jo ikke været videoer meget længe, og det er fordi, at jeg er nødt til at få indhold, og jeg har ikke mulighed for at lave mere indhold. For eksempel mine software, som er der til at vise, og jeg har ikke mulighed for at lægge nogle videoer, nogle gaming-videoer, fordi at vi er ved at flytte, og så er det jo, at vores PlayStation og sådan nogle ting, de er blevet pakket med, så dem kan vi ikke komme til lige nu, og sådan nogle ting, men der kommer flere videoer, det lover jeg. For eksempel så kommer der muligvis en unboxing af en ting her i efterårsferien, som vil være interessant, tænker jeg. Okay, det er noget mærkeligt, men ja, der kommer i hvert fald en unboxing, og så var jeg mulighed for det, så vil jeg muligvis også optage Minecraft, som med min gode ven Andreas. Altså kanalen, den ældste med lige nu, men den stopper ikke. Det lover jeg. Det lover jeg 100%. Jeg har ikke tænkt mig at stoppe på YouTube, så der kommer flere videoer, bare roligt. Og så tak for at I så med, og så ses vi næste gang.